Så blev det jul, gutt. Så blev det jul, 1. december. Fantastisk tid. God start med os to. Ja, det kan ikke blive bedre. Vi åbner ballet. Og det er vi rigtig glade for. Ja, og det bliver hyggeligt i dag. Vi skal åbne julekalender, og vi skal lave juledekoration. Ja. Så det bliver fedt. Og måske jeg får æren af at åbne kalenderen fra Magasin. Lad os starte med det. Jeg åbner lige her. Der er lige lidt problemer, og der kommer herud en chokolade til publikum, som jeg kan se derude. Og det kan jeg jo rigtig godt lide, gutt. Ja, så lad mig tage den måske. Gør det. Og vi skal jo lave, som sagt, det går juledekoration hver, og det glæder os rigtig meget til. Så det vil jeg lige efter chokoladen, vil vi starte på den. Ja. Øj, og der kom. Kæft, det var helt vildt, det der. Nå, men vi skal jo til det. Et minut konkurrence om, hvem der laver den bedste juledekoration. Ja, så spændt, mand. Nå, skal vi starte? Yes, er vi klar? Jeg siger 3, 2, 1 nu, og så på nu starter vi. Ja. Okay? 3, 2, 1. Nu! Vi kører. Så for satan. Jeg har lavet det med min farmor og far for dem, ikke? Jeg tror aldrig, jeg har lavet det før. Midten der. Og lidt bunden. Lidt blå hjerner, ikke? Har vi sagt? Har vi sagt, skyld? Jeg synes, den er tung, den her. Nej, det kan jeg ikke nå. Her er vi nu. Er det en guldspray, det der? Har du sådan et? Nej, det er snow. Jeg laver også lige den der. Skidt det der. Dårlig start, skidt dårlig start. Hvad siger tiden? Hvad laver du? Det bare begge, jo. Stop! Ej, det er Masterchef. Jeg er faktisk rigtig tilfreds med min. De minder egentlig rimelig okay meget om hinanden. Jeg har lige koglerne, som spicer det lidt op. Men jeg har lidt mere lidt blå. Jeg synes faktisk, mine er rigtig gode, men jeg er også lidt mere horizontal, ikke? Hvordan ser det ud med Hebos lys? Jeg ved ikke, om I kan se det derude. Er det lige, eller? Jeg laver et skævt tårn. Ja, mit er lidt mere lige, ikke? Ja, jeg laver et skævt tårn pizza. Så. På hver sin måde er det rigtig fint, men det er lidt bedre. Det må I vurdere derude, jo. Ja. Hvad I synes, jeg ved ikke. Der bliver vel taget nogle billeder af det, og så... Det kan I stemme meget på Instagram. Så kan I stemme om det på Instagram. Nok også på Facebook. Hvad I synes, der... Er rigtig godt. Hvad for en, I synes, der er flottest. Så, så det, det glæder vi os til. Se resultatet. Vi skal runde af, Hebs. Ja, det skal vi. Det har været en hyggelig dag. Ja, det har det. Jeg har virkelig nyt til at være sammen med dig også. Jeg har virkelig startet julen i gang, så nu kan jeg få en fantastisk jul. Ja, det har været hyggeligt her i de her omgivelser i julekuglen, som man nu siger. Det har det. Og vi skal jo huske, at på jeres online julekalender derhjemme, som alle selvfølgelig har hentet, der er dagens lovepræmie, det er... Giv lige en trumhjul, bare lige. Magasin. Det vi skal ikke sige, hvad det er jo. Nå, det må vi godt. Må vi ikke? Jo, det gør vi. Jo, det er selvfølgelig godt lavet, gutt. Det er jo en julekalender, som man kan vinde. Så skynd jer og åbne jeres kalender. Og så håber jeg selvfølgelig, at I får en god jul i morgen i julekalenderen. Lille teaser. En lille teaser. Der er to af vores unge. Meget unge. Og de må selv lige vurdere, hvad godt det bliver. Men de skal selvfølgelig have held og lykke i morgen, de to. Så følg med i morgen. Ja, følg med i morgen. Og glædelig jul, som man siger. Ja, glædelig jul. Skrab og vind i vores online julekalender.